Det her, det er lidt om flag, kan I se her. Det er Japans flag. Og jeg er lige blevet YouTuber forresten. Og så er det, ja, det er det japanske flag. Der spiser de meget sushi og ris. Ja, så kan vi videre. Det her, det er Sveriges flag. Det ved jeg ikke særlig meget om, men ja. Og det her, det er det land, vi bor i. Ja, det er det land, vi bor i. Og så er det sådan, at vi kan godt lide rigtig mange ting her og sådan noget. Ja. Norge ved jeg ret mange ting om. Så ja. Alle de sider her med flag. Der er de tyrkiske flag. Og så bladrer vi hele tiden. Øj, det er kedeligt. Brasilien. Det er godt. I FIFA så er det der faktisk ret godt. Så er det der noget isbjørn. Ja, og det var så det. Allah kan muligt. Slut!